Bevis for, at fordoblingskonstanten T2 kan beregnes ved hjælp af denne her formel. Man kan næsten sige, at der er to formler. Man kan nemlig selv vælge, hvilken logaritme man har lyst til at bruge. Man skal bare bruge den samme til og nævner. Beviset består på en måde af to overordnede ting. Et setup, som er utrolig vigtigt at forstå. Og dernæst en række regnerier, hvor man benytter forskellige regneregler. Med til den første del, der hører der en grafisk forståelse. Så lad os lige starte med det. Hvad er fordoblingskonstanten egentlig? Jo, det er en afstand på x-aksen. Det er nemlig en afstand, man lægger til her. Det er den, der er t2. Og derfor er det den samme selvfølgelig, som er her og her osv. Og hver gang man lægger den afstand til, så fordobler man y-værdierne der er i navnet. Det er et særkende for eksponentielle funktioner, det her med en fordoblingskonstant. Det skal altså være sådan, at når jeg sætter x plus t2 ind i min funktion, så får jeg det dobbelte af, hvad funktionen gav, da jeg bare satte x ind. Jeg kan lige tilføje det her op f(x) for en eksponentiel funktion har jo forskriften af typen b gange a i x. -te. Og det dobbelte af det, man kan sige 2 f(x). det er jo bare 2 gange b gange a i x. -te. Så det at sætte x plus t2 ind på x's plads, hvordan vil det komme til at se ud? Jo, Opskriften siger så at sige, jamen du skal bare skrive det samme, og så på x's plads skal der stå, hvad der indstår her. Det gør vi. Det samme det er b gange a i x'en. Nå oh, nej, fordi på x's plads skulle jeg skrive, hvad der stod som min uafhængige variabel, og det var jo ikke x længere, det var x plus t 2. Okay. Det var en masse ord den korte variant er, at når jeg indsætter x plus fordoblingskonstanten på x's plads, så får jeg to gange funktionsværdien, hvad den var før. Og før var den jo bare b gange a i x'et, fordi det var sådan, funktion var defineret. Når det først er skrevet op her, så overgår vi til nogle beregninger, hvor det handler om at få isoleret størrelsen til 2. Den sidder jo godt heroppe inde i en eksponent, så vi skal altså have pillet tingene lidt fra hinanden først. Det første, vi gør, er, at vi dividerer med b på begge sider, fordi der egentlig er ganget med konstanten b på begge sider. Så går den ud, så er vi hernede. Dernæst udnytter vi en potensregneregel. Og det er en der siger, at hvis man har a opløftet i r og det er multipliceret med a opløftet i noget andet, f.eks. este, så kan man sammenskrive det til potensen a opløftet i r plus s. Og den sidste situation her er faktisk den, vi har heroppe. Så nu vil vi altså gå tilbage, gå den anden vej, så at sige, og skrive det her oppe som a i ægste gange a i til 2. Og det er det, der står her. Årsagen til, at vi gjorde det, er, at nu er der endnu mere, der går ud. Faktisk kan vi se, at der er ganget med a i ægste på venstre side, men det er der også herovre på højre side, så de går bare ud. Tilbage bliver der bare a opløftet i. Og doblingskonstanten er lige med 2. Nu er det altså noget mere simpelt. Vi skal bare have den her ned. I stedet for at den står oppe i en eksponent, vil vi have den ned som et almindeligt tal. Og dertil kan vi bruge en logaritme. Der gælder nemlig en logaritmeregneregel, jeg lige kan skrive her. Om at nu tager jeg bare 10 -logaritme, logaritmen. til en potens a i r det for eksempel. Det er lige med r, eksponenten er altså råd ned, gange logaritmen til a. Så vi tager altså logaritmen til begge sider af lidestegnet. Både til den her potens og til 2-taller. Årsagen til, vi gjorde det, er fordi, så kan vi bruge den her regel. Og det er det, vi gør herfra og hertil. Der kan vi se, at t2 er rødt ned foran, og tilbage står der bare logaritmen til a over på venstre side. Der står et skjult gangetegn her imellem for og logaritmen, og derfor kan vi isolere for nu, bare ved at dividere med logaritmen til a på begge sider af ledestegnet. Og når jeg gør det, for eksempel herovre på venstre side, så skal jeg divideret med log a, så går de bare ud, og tilbage bliver der for til 2. Over på højre side stod der log 2, nu dividerer vi med log a, så kommer der selvfølgelig til at stå log 2 divideret med log a, og så er vi færdige. Fordi så længe vi i hvert fald snakker Titans logaritmen, så er det præcis den formel, vi skulle vise, som også står heroppe. At det også er lige med ln til 2 divideret med ln til a, altså den naturlige logaritme, det er bare fordi, at det er sådan set ligegyldigt, hvilken logaritme vi tager fat i, så gælder den her regel. Og derfor kunne jeg sådan set lige så godt her, i stedet for at bruge titans logaritmen, så kunne jeg bare tage den naturlige logaritme. Og så er der bare stået L ind over det hele. Så derfor gælder det sidste ledestegn selvfølgelig også. Og hermed er sætningen bevist.